hurtigst muligt. Og det er ikke sådan, du tror, de var inde og leverer pizza lige i øjeblikket, så de bliver fjernet af sig selv lige om lidt. Det er jo 2 for jer mere. Ja, men det kan sgu godt ske. Har du bestilt det? Jeg kan da altid knive et støbt ned, som man siger. Nå, vi kigger hernede, der står sgu Walter på programmet nu. Så er Kenneth faktisk i gang med at skrive en hel bog. Klasse 3. Og det er Amager Rullegræs, der lige lægger en rulle ud her på de 100 meter. Nej, det ved jeg ikke, om det bliver. Men det er Lars Holm og han får 9600, der lægger ud. Vi skal nok lige nævne, at vi vender tilbage til den her klasse og kører. Altså Light Superstock klassen, og det er på en tredje plads vi finder Thor Petersen, selvfølgelig Old Smokey. Og på anden pladsen, the second place goes to
Hollands Mark van Leysen, Easy Rider. And then the winner in light superstock, 3500 kilos, Tommy Carlson, Finland, new generation. Så er det nu, vi skal bruge jer publikum. Giv dem en stor, stor klapsalve.